Welcome to the sacred tower of the beautiful princess Patricia. Regler. Save her before she is executed. Okay, så vi skal redde prinsessen Patricia, før hun er henrettet. Okay. Okay, velkommen tilbage, gutter den, den, og putter, mi Og i dag, der skal vi spille et parkour slash adventure map. Der er så altså en custom map, du kan downloade. Der er et link nede i beskrivelsen, hvis du har lyst til det. Jeg bruger også en texture pack, øh, som også er på siden, øh, hvor du kan downloade mappet. Når det nu er sagt, så skal vi jo næsten bare hoppe direkte ind i det. Det synes jeg da. Så der er fem levels af det her øh, parkour. Og der er noget... Ikke øh, slalom. Hvad hedder det? Maze. Sådan nogle laboranter der. Øh, og... I de her 1-4 levels, så kommer der øh, nogle hints, eller altså noget, som han beskriver som noget mærkeligt, øh, som vi finder, når vi udforsker. Og det skal vi enten skrive ned, eller jeg kan måske tage et billede af det, tænker jeg. Det er måske nemmere end at sidde og skrive det ned. Så jeg tror, at første level er bare lidt parkour, så vi kan se, eller så han kan se, hvor gode vi er til det. Okay, og hvad i alverden er det her for noget? Okay, vi stopper nogle pressure plates. Level 1. Velkommen. Regler. Og vi skal bare nå. Øh, enden. Og vi må bruge. Altså, vi må gøre alt. Okay. Hvad står der her? Nå, her kan vi skrive ned. Ah, smart. Her kan vi skrive, hvad vi finder af mærkelige ting. Så der er nogle jerndøre herovre. Nu ved jeg ikke, hvor opmærksom jeg skal være. Hvor er enden overhovedet? Det må være deroppe. Okay, hvad skal vi lige se? Vi har slime blocks, vi har noget kul, Der må være et hint et eller andet sted. Der er en piston. Men jeg kan ikke lige se... M. Der er formet et M. Det er måske mærkeligt. Vi, vi skriver den ned. M. <laughs> Sådan der. Så er det skrevet ned. Og så lad os lige prøve at klare noget parkour her. Åh. Oh. Nå, det er vand. Jeg tror det var et glas. Okay, så skal vi svømme op Færdig nok Det første lille stykke, det var nemt nok Men jeg tror ikke, der er nogen checkpoints Og jeg tror, at hvis vi falder ned Så skal vi altså klare det hele om igen Hvordan i alverden kommer vi derfra derhen Det finder vi ud af, når vi kommer derhen Måske skal vi trykke på det der pressure plate Og så skynde os Who knows Vi må lige prøve ah! Sådan der Okay, så kommer der noget Iron bar kur. I set Og hvad så her oh, Men what Nå det er sådan noget redstone usynlig parkour her Okay Okay det var lidt for langt <laughs> Så jeg tror ikke jeg skal hoppe Åh oh, det er bare sådan en øh, at den sætter mit Game mode til adventure mode Ah okay fair nok Så må vi jo lige der op igen Og så må jeg skrive alt Mystisk ned som jeg finder Jeg synes det der M ser rimelig øh, Mystisk ud så måske det har noget med det at gøre. Vi har også skrevet ned. Og der er en masse diamanter også på gulvet. Er der noget andet på gulvet? Nej, det ser ikke rigtig sådan ud. Ej! Og jeg hader slimes. Det er trods alt min nemesis. Uh! Okay, jeg synes, at jeg larmer rimelig meget med mit tastatur. Det må I undskylde, hvis I synes, at jeg larmer lidt for meget. Men jeg prøver at lade være. Jeg havde ellers købt et tastatur, som var øh, okay lydløst. Men når man trykker så hårdt, som jeg gør, fordi man gerne vil klare det, så kan det godt være, at det larmer lidt. Ja, okay, cool. Hvad så her? Så hopper vi over her, og hvad sker der så? Nå, så skal vi op, og så skal vi hoppe. Ja, <laughs> det rimer næsten. Wow, den der var lige ved at drille mig. Og det ville være trist, hvis vi faldt ned her. Men jeg tror faktisk, at vi klarede det første level. Klik mig til at nå til level 2. Skal vi lige kigge os omkring en sidste gang, mens solned øh, solnedgangen foregår? Og se om der er noget mystisk Andet end det der M der Så er der nogle slime blocks der er et eller andet Her på siderne Jeg tror at vi Har fået et hele Så lad os gå videre til level nummer 2 Som sagt så er der fem levels her Uh det ser flot ud det her Hvad er det her water breathing Nå ja det er den her laborant øh, Under vandet Så det bliver, det bliver lidt sjovt Note når du går ud, kan du ikke komme tilbage. Undtagen, hvis du dør. Jamen, det er da rart at vide. Øh, der er områder, hvor du kan øh, slappe af og få vejret øh, i labyrinten. Okay, hvad skal vi bruge? Nå, brug øh, områderne. Øhm Jeg forstår ikke det der. Use them in any single way you desire. Nå, okay, vi kan bare bruge dem øh, på den måde, som vi gerne vil. Det forstår jeg nok, når jeg kommer derhen og ser, hvad det egentlig er, han snakker om. For lige nu, der ved jeg ikke rigtigt, hvad det er, han snakker om. Men har vi ikke water breathing? Nå, den går måske bare langsomt ned. Okay. Laboranter. Altid til højre. Skal vi prøve den øh, strategi? Den, det var egentlig en, en god strategi lige og og starte ud med her. Men se, så skal man ikke den vej. Man skal bare altid til højre. Og hvis det ikke virker, så skal man bare prøve. Okay, det virkede heller ikke. Så skal vi bare tilbage. Og se, så når vi går tilbage, så skal vi stadigvæk bare gå til højre. For det gør vi ikke. Øh, den vej tilbage, hvor vi kom fra. Og det er så smart. Den vej skulle vi så heller ikke. Måske skulle vi have sagt altid til venstre. Vi skulle nok have sagt altid til venstre. Men okay, nu prøver vi altid til højre. For nu har vi ligesom startet ud med den teori her. Øh. Hvad nu, hvis man ikke kan komme til højre? Så må man jo bare lige ud, vel? Tænker jeg. Ja, for det, så kommer vi til en blink ud, og så går vi tilbage. Og så skal vi til højre her. Og så skal vi til højre her. <laughs> og højre her. Øhm. Jeg ved ikke, om det var en god idé, det her. Det virker som et lidt svært. øh, maze. hvad, hvad herovre? Nej, vi skal ikke. Vi skal fuldføre vores taktik. Jeg vil vinde med hvor jeg har sagt, at vi altid skal til højre. Uh, hvad er det her? Nå, det er bare sådan et glas, hvor vi kan se ud. Ej, fedt. Okay, vi skal... Jeg vil gerne finde den ende der, fordi jeg føler ikke rigtigt, at det her det er... Jeg får lidt sådan en klaustrofobi af det. Og har vi sådan en... Øh, hvor man kan få luft der. Den så sådan ud, men jeg ved ikke, om vi fik luft. Vi har fuld bobler endnu, så vi er stadigvæk levende. Sjovt nok. Det er vel meget godt. Jeg, jeg prøver stadigvæk og hele tiden at gå til højre. Men jeg ved ikke øh, lige, hvor godt at det, <laughs> det er det her. Ej, jeg føler lidt, at vi går tilbage til der, hvor vi kom fra. Kan det virkelig passe? Kan det virkelig passe? Hvorfor er det, at jeg går den her vej? Hvad er det her for noget? Er det, hvor vi kom fra? What? Checkpoint. Nå, vent. Er det et checkpoint? Vær ikke bange. Det her det er helt klart et checkpoint. Og så skal vi tørre os. Okay, cool. Er der noget mærkeligt her? Kan vi se noget mærkeligt? Ej, vi skulle have kigget ud i øh, det åbne der. Okay, checkpoint reach, øh, reached. Æh, det er svært at sige. Vi, vi tager den her der teori. Jeg tror på teorien med altid at gå til højre. Det virkede. Vi kom til et checkpoint. Lad os prøve det igen. Men jeg synes, det lignede rimelig meget starten. Jeg troede, vi var kommet tilbage til starten, for at være helt ærlig. Men jeg synes ikke, vi har fundet noget sådan andet end vand og blokke hernede. Men det kan jo være, at vi finder noget spændende på et tidspunkt. Der var ikke noget spændende derinde. Og der, jeg synes heller ikke, der var noget sådan... Noget mærkeligt, man, Eller jeg har bidt mærke i men det kan jo være, at det kommer. Jeg synes, jeg har været her før. Går jeg i ring? Øh. Nå, måske ikke. Ellers så gør jeg. <laughs> Ej, har jeg ikke været der ved det der luft, og så gik vi den her vej? Men hvis vi kommer hen til checkpoint lige nu, ikke også? Så betyder det, at vi er gået i ring. Ja, 100 Procent, at jeg kommer til at gå i ring. Nej, what? Det vil jeg slet ikke, man kunne. Kommer der så det der? Nej, eller måske ikke? Der er noget herhen. Hvad er det her for noget? Et til checkpoint. Okay, så har vi altså noget et til checkpoint. Okay, fedt. Det her, det er også et checkpoint. de her, de starter med at blive lidt farlige. Hvorfor far, farlige? Held og lykke. Altså, nå, no, det håber jeg da ikke. Take your pick. Altid højre. <laughs> vi går med den hele vejen igennem, indtil at vi får løst den her laborant. For jeg tror på, at højre er vejen frem. Jeg håber nu det her? Jeg tror, at vi har fundet noget. Jeg sagde det jo altid til højre. If you die, try taking a new route. No, I will. This one. Possible? Possibly? Impossible? Whatever. It could be this one. Okay, så nu skal vi altså vælge hvilken vej vi skal, højre eller venstre. Oh, oh. og vi kan risikere at dø. Er der, kan man ikke? Har vi ikke checkpoint her? Jeg håber at vi har checkpoint her. Men jeg tænker, at vi tager højre, for det er altid højre. Det har det været indtil videre i hvert fald. Så jeg håber at det også er det nu. Oh, der er noget lys herhen. Uh hvad er det vi har fundet her? Only if you went through the left door will you need this. Men det gør jeg jo ikke. Okay, men øh, det det gjorde vi jo ikke. Vi gik ikke. Okay, sådan der. Så kom vi tilbage. Okay, jeg prøver at løbe lidt videre nu. <laughs> oh, det går op ad her. Måske har vi noget spændende herhen. Det kunne jo være hvem ved det kunne også godt være en lol Ej kom nu op med dig, så der en der. Vi har i hvert fald noget luft. Er det bare et pause stop? Eller hvad er det der er i hvert fald lys? Det kan vi godt lide at se. Remember, cats eat fish. Lad os lige skrive det ned. Så vi har fået et, øh, jeg ved ikke engang hvad det her sted er om det er checkpoint eller hvad der, men det finder vi ud af. Men vi skal huske, at cats eat fish. Okay, så C, E, F, M. C, E, F har vi. Vi har jo stadigvæk det der M fra før. Jeg, ikke, jeg, ved ikke helt, om vi skal bruge det endnu, men nu har vi skrevet alle de her ting ned. Åh, oh, level 2. Klarede vi den? Jeg tror, vi klarede level 2. Nej, hvor fedt. Så altid til højre var lykkedes faktisk Og var rimelig Altså var okay nemt Jeg tror aldrig jeg har haft sådan nemt med en laborant før Altså den var meget sjov Men jeg synes den var rimelig uh, okay nemt Og det er også meget sjovt det her Der er en savanna der Og et dem der Det er rimelig tæt på hinanden Så står vi sådan Uh nu er det varmt Uh nu er det koldt Uh nu er det varmt Ej ah, okay Videre til næste Level 3 Fedest Oh hvad er det Oh nej jeg kan høre monstre det er så altså ikke særlig godt. H hvad står der her? De er rimelig øh, venlige, i hvert fald. Dem, de her to. Ja, det er jo klart, når de er indespærret i, i, i et lille hjørne. Det må være. Det må være rimelig nede, det der. De står rimelig tæt. Hygger I, dreng? Det ser lidt øh, syge ud. Rimelig grøn i hovedet. Hvad står der her? Husk øh, Og trykker på alle fire af de her pressure plates. Ah, fedt. Okay, cool. Så fik vi noget healing potion. Vi kan lige smide bogen herover. Så vi ikke ligner en, en nørd. En læsehest. Nej, det er bare for sjov. Remember. Husk. Øh, nu skal vi huske mere. Den her hule. Jeg vil have dig... Øh, eller vil have, at du skal dø. Du skal... Ah, engelsk er svært at oversætte direkte til dansk. Uh, oh, vi kan få masser af healing potions. Ja, okay. Jeg tror, vi har nok nu. Ja, vi kan nok ikke aldrig få nok, men okay. Øh, uh, det her, det vil være sjovt. Øh, uh, håber, at you're in for en extraganza. Jeg håber, du vil have det skide sjovt. Jeg tror, det er sådan, det oversættes. Øh, uh, regler. Du skal bare komme til enden af mappet i live og i et stykke. Husk, den her hule, vil have, at du skal dø? Ja, men det har du skrevet. Level 3, når det står okay. Fair nok. Får vi ikke noget våben? Får vi bare healing potions? Hvad er det for noget? Og så skal vi vælge side. Vi prøver med altid til højre igen. Det virker så godt for os i level 2. Så hvorfor ikke også prøve på det? Nu der er noget guld. Jeg er lidt ked af, hvis det er mørkt. Vi kunne godt have lavet det lidt mere lyst. For. Nej! Øh, ja. Så er der da ellers bare. Skal vi ikke bare prøve at løbe igennem her? Og se om vi ikke kan overleve Der er noget cobblestone derhen Nej, cobblestone, cobweb Derhen Vi løb lige så elegant forbi de her øh, frygtelige monstre Ej, hvor er det tavligt det der Så står der bare et skilt Nope Så må vi tilbage igen Og så prøver vi det her med altid til højre for det så kan vi Au Gå nu væk Hvor er gå nu væk Nej, du skal jeg ikke foran mig Det ville være dumt Der er en øh, iron door her That was a mistake Hvad for en Noah oh, nu Tak, skelet Skelettet fik mig ud <laughs> Ej, hvor det genialt Ej, hvor geni oh, er det genialt Åh, nu er jeg Jeg må hellere lige tage sådan en her Sådan en healing her Det var ret genialt Tak skal du have, skelet Så tager den. <laughs> Jeg var lige fanget i I dybet Og så tog den Tog den så lige af Og fik mig ud igen Det er jeg meget taknemmelig for Okay, øh, hvor skal vi prøve nu? Vi kan også prøve at hoppe op her. Og se, hvad der er heroppe. Der er en dør, som er åben. Og så er der... Øh, okay. Så er der, øh, Så kan vi falde ned. Ja, men... Den hoppede jeg ligesom ikke på. Kan du godt se? Vi kunne næsten bare kur forbi. Sådan der. Og lige se, om der er noget spændende. Der var faktisk ikke noget spændende. Så det var bare ham, som prøvede at snyde. Sådan der. Og prøv lige se ham der. Gå væk jeg er så overlegen. Det var da utroligt. De har ingenting på mig andet, end hvis vi løber tør for, for mad. Der er noget en masse af pressure plate dernede. Jeg tror ikke at hoppe derned, for så dør jeg sikkert. Så jeg tror ikke, det er det, vi skal. Der er også nogle pressure plates der. Men lad os lige prøve at holde til højre først. Før vi gør noget øh, over ilet her. Der er også et hul der. Uha. Den prøver bare at dræbe mig, den her hul. Det var dog forfærdeligt. Og der er også der lave dernede. Laver over det hele. Og dernede. Det er noget af en farlig uh, mineshaft det her Eller bare en mine For den sags skyld Og der er lavet der Godt der er ikke lige er noget skelet til at skyde os derhen Lad os prøve at holde til højre Hvis vi lige kigger Hov oh, der er noget hernede Øh uh, Picked from a field of 371 flowers Det er rimelig mystisk Så det tror jeg faktisk at vi lige skal skrive ned 300 Og en Jeg sagde 71 Ikke to. Jeg sagde En af sådan der Og oh, done Cool Wow, oh, okay Der var jeg lige ved at falde ned faktisk Og der er ikke noget der Men der kan man også bare falde ned Okay, men lad os prøve at gå videre på vores eventyr her Der er et eller andet derhen, kan jeg se et Eller en name tag eller sådan noget uh, har jeg den der Jeg har den helt op på uh, På lyst På lystniveauet Som er lyst Der er en tripwire der Så det ved jeg ikke rigtig Om jeg tør men nu hvis vi lige øh, trigger den, og så løber vi tilbage? For jeg vil rigtig gerne se, hvad der skete. Så var der bare potions, var? Så var der bare lige splash potion of slowness. Ha! Men der fik du mig bare ikke, fordi jeg var for hurtig. Altså, jeg er for klog til det her map, jo. Nej, <laughs> det tror jeg sgu ikke helt. Men... Vi er, vi er i hvert fald ikke døde en eneste gang endnu. Og det kunne måske godt være, at vi skulle prøve det, fordi... Finish Kan det også være rigtigt det der Kan det være Jeg tror ikke på det Fordi vi kan ikke komme ud igen Ej Men hvad skal vi gøre hvis øh... Er det en tripwire det der Ej. Kan vi øhm... Kan vi prøve at få den trigget Jeg føler, jeg føler mig lidt snydt. Fordi jeg tør ikke at gå derind. Det kunne jo være. Ah! og hvad med det tøse og så bare gå herind. Finish. Der skete jo ikke noget. Hvad nu det her for noget? Det virker jo ikke. Der mangler jo en string. Finish. Kom nu, finish. Nej, what? Så jeg kan ikke engang dræbe mig selv. Okay, jeg tror faktisk, der skulle være en string der. Nu prøver vi lige noget, som jeg ved, man ikke må, men... Jeg tror, at det her map, de, den mangler en lille ting her. Så lad os lige prøve at finde en string. Og boop! Sådan der. Så kan vi lige prøve at se, hvad der sker, hvis vi lige Gå tilbage i Adventure Mode Og lige smide den der Og så hvis vi havde gået ind er this isn't the real end Ja, så havde vi faktisk død Men øh, død? hvad med vores bog? Men hvad med vores bog? Så kunne vi jo ikke skrive noget ned Okay, lidt. nu skal jeg lige huske Okay, jeg tror faktisk, jeg kunne huske den Vi havde M, Cats, Eats Fish, tror jeg, der stod, eller sådan noget. Øh, og 371. Jeg tror, det var det, der stod. Og lad os prøve at, Og øh, der komme derhen igen og se, om vi kan øh, se, hvad de her pressure play for eksempel gør. Okay, nej, men det skulle man så ikke. Så der ville være, hvad er det der? Slowness? Nå, vi har stadigvæk slowness. Fedt. Nej, det er da hyggeligt. Tak skal du have for slowness. Godt, det ikke var så lang tid. Men det var noget vi var før. Og nu skal vi selvfølgelig bare ikke gå ind i det ødelagte rum. Men nu kan vi prøve at gå en anden vej. Det var lidt synd, at det der rum var ødelagt, synes jeg. Æ, for det, det kunne ellers have været en meget sjov overraskelse. Æ, men lad os prøve at se. Var det herhen, vi gik? Ja, det var der ved den der tripwire der. Og hvad har vi så her? Det var der, der kan vi lige se 371. ja, yes, det var rigtigt. Øh, Og det der, det var... Det var den, vi ikke skulle lande. Okay, cool. Øhm um og nu kan vi prøve at gå lidt videre. alt Ho, altid holde til højre. Det skal vi jo lige huske. Hvad har vi så herhen? Nej, jeg skal ikke have sådan en dag. Jeg vil gerne have noget mad. Jeg vil hellere have noget mad end de her healing potions. Jeg føler det lidt det vigtigere. Der er noget kul, og der er noget, øh, der er noget glas deroppe. Noget string hernede til noget lava. Kan vi komme ind nogle steder her? Vi ser ikke rigtig sådan noget. Der kommer en øh, sur zombie efter mig. Der er ikke noget deroppe. Men der ligner, der er en mineshaft derhen. Skal vi ikke lige prøve at dræbe ham her? Ha! Taber. Så lige. Hvad har vi hernede? Øh, okay. Så er der var en masse pile. Hvorfor skulle man også træde på den der? Det er lidt tavligt. Og hvad er det her for noget, der er herhenne? Det ved jeg ikke. Det ligner lidt en mineshaft. Og der er noget... Øh left or right decisions er altid højre. Uh! What? Nej, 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 What? Okay, det var så ikke højre. Det var overhovedet ikke højre. Hvad er det så venstre? Hvor lidt, der var også nogle stiger herhen, som vi også lige kan prøve at hoppe ind på, eller hoppe op på. Og så skal vi se, hvad, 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 hvad vi har her. Uh, I bet you wish you had night vision now. Ja. Yeah. Ej, okay, tak for slowness. Uh, hvad er det her? Det er også... Uh... what? Når no, er det usynlig blokke eller sådan noget? Ej, det er lidt tavlet. Så jeg kan ikke komme igennem der. Ej, ej, hvor er det irriterende. Nå, oh, der er utrolig sende, det der. Jeg vil bare gerne... Ho oh. The combination is... Kan Ja, det var den der, vi havde før. Og det, den har vi også. Hvad? What? Jeg forstår intet af det her. Kan jeg komme den her vej? Nå, jeg skal den vej for at komme ud. Øh. Kan jeg komme ud her? Okay, det er meget forvirrende, det her. Skal jeg den her vej? Ja, jeg skal den her vej. Au. Ej, gider du lige at lade Det var lidt tavlet. Det var også lidt dumt af mig at bare hoppe op på den, men okay. Ah, nu kommer der... Ej, lad nu være, lad nu være, lad nu være, lad nu være, lad nu, er, der nu, er, der nu, er, der nu Før jeg dør, så skal vi lige prøve at... Øh. Okay, nu går vi den her vej. Jeg ved ikke lige, hvad der sker her. Der sker ikke så meget andet end lava. Okay, cool. Øh, hvor var det, vi gik hen? Vi gik herop før for at øh, komme hen på den her øh, mineshaft. Øh, hvor i alverden er, er den? Er det den her vej, vi skal gå? Det var, ikke var vi ikke derop før? Hvordan kom vi derop? Jeg må være øh, magisk. What? Nå, men så prøver vi at gå en anden vej. Prøver vi at gå herhen? Der er heller ikke noget Ej, fedt På eventyr med Fondak Det kan vi godt lide øh, nu kan jeg ikke løbe mere Så er jeg nok rimelig øh, død Hvis du spørger mig Hvad for en vej var det, ikke? Jeg gik den her vej Så må jeg jo gå ned her, eller hvad? Øh, det der, det er så ret irriterende oh. No, jeg hader cobweb Det tager så lang tid at komme igennem det My god mand. Ej, lad mig nu være. Giv slip. Sådan der. Hvad har vi så herhen? Noget spændende her. Der er lidt parkour. Det kunne godt være den rigtige vej. Det er selvfølgelig lidt nede, når vi kan. I hope you like sandwiches. Ja! Oh, yeah! Nå, han mener. Øh... Okay, han mener sådan nogle her. Hvor vi skal. Der kommer jeg jo aldrig igennem, fordi jeg heller ikke kan løbe. Så det ville være en dum idé at prøve det, når vi er her. Anyways. Men vi kan... Uh! Okay, det var godt, jeg ikke lige hoppede, <laughs> hoppede op på dem, ellers så er det været rimelig død. Og oh, hvad har vi herovre? Øh... Uh, all of that trouble. These flowers are proud of you. Oh. Trist. Trist. Videre i programmet. Nu se, hvad vi har her nu. Og oh, der der havde vi været. Og så lad os prøve den her på kurbanen. Jeg håber ikke, at man skal sprinte, fordi det kan vi ikke. Fordi vi ikke har noget mad. Så her, der skal vi altså... Øh, er det overhovedet muligt? Det burde det være, men det var det ikke for mig. Tis! Skulle have haft healing potions. Der hen igen. Hvorfor er der så mange creepers her? Wow, hvorfor er der så mange creepers? Det var da helt utroligt. Så er der bare lige creeper party. Det må de godt lade være med. Det kan vi ikke lide, det der. Gå nu væk. Hvad for en vej var det nu, jeg gik? Nu kan jeg ikke huske. Nå, jeg er ned her. Ej, det er fedt, når der er en zombie efter mig. Heldigvis er den også svært ved at komme igennem. Måske kan han ikke finde mig. Det må vi håbe. Men i hvert fald, så er jeg på vej øh, ned til det der parkoursted. Og jeg tror, at jeg har lidt mad tilbage. Så vi også godt kan løbe. Okay, så nu har vi ham ved parkour igen. Og så lad os prøve. Nu har jeg i hvert fald nok mad til at kunne sprinte, men det er jo ikke sikkert at jeg kan klare det her parkour fordi at der er også et loft, og øh, det skal sikkert drille mig. Men vi klarer det i hvert fald lidt af det. Og nu klarer vi også den der, og så skal vi hele vejen herover. Jeg tror det der kan man vist, kan man, Arh, jeg kan ikke engang huske min egen på video. Men jeg ved ikke om man kan klare det der uden øh, at sprinte. Hvad har vi der? Åh, oh, jeg tror faktisk vi klarer det. Click me to go to level 4. ja, yeah! Ikke mere af det her. Tis, hvor jeg hele tiden dør. Men vi kan faktisk komme videre til level 4. Velkommen til Kolossædet. Træk leveren, når du er klar til at begynde. Held og lykke. Uh, det lever uh, ved sporene skeletter et mi hver minut. Dit mål er at nå det uh, high seat by jumping. Det Okay så vi skal op på et eller andet sted. Hvorfor, hvorfor i alverden skulle jeg overhovedet på noget tidspunkt have lyst til at trække den her lever? Kan jeg ikke bare gå herhen? Take cover. Hvorfor skal... Det high seat. Hvor er det high seat hen? Når den der... Kan jeg ikke bare komme derop? Sådan nu? Uden rigtig at... Det kan jeg måske slet ikke. Vi skal, hvis vi skal derop, så skal vi derhen. Øh. Lad os lige prøve det her, og se om det overhovedet virker, fordi at... Hvis ikke jeg skal slås mod nogen øh, af de her dumme skeletter, så behøver vi jo ikke at... Okay, vi kan godt... Vi kan godt Nej, fordi de skubber mig bare ned, og så bliver jeg sur. <laughs> så lad os lige prøve, og se om jeg ikke kan klare den. Uden de her skeletter, de, de skyder mig ned. Fordi nu er vi jo næsten derhen. vi kan jo lige prøve uh, checkpoint. Here's a checkpoint for all your hard work. Let the event begin. Ja, hvad for en fisk? Men skal jeg have den der? Nå, vent lige lidt, vi klarede det. What? vi klarede det jo helt uden. Vi <laughs> hey, what? Der er et skelet det Men jeg... Men sagde den så det, fordi at jeg ikke havde de her skeletter på, eller hvad? Det tror jeg. Jeg tror, vi skal, der jeg tror faktisk, vi skal der op igen. Hvorfor er det Kan vi ikke bare gøre sådan her? <laughs> nu har vi da trykket på den. Oh, hvad skal vi derhen efter? Der var et skilt derhen. Nå, skal vi over der. Nå, så skal vi den vej. Okay. Gider du godt? Hey, gider de godt at lade mig være? I fred, tak. Kunne du ikke? Jeg kunne virkelig godt tænke mig, at I øh, lå mig være. Ej, nu kommer det til at blive så svært. Fordi de... Åh, ah. ah, vi skal bare hele tiden rykke os. No! Au! Jeg ja, er brændt. Dumme skeletter. I, I skal brænde. Okay, så det... Det er sådan noget øh, hurtigt... Ah! Hurtig parkour og oh, jeg har sådan en buge, jo Det er da også rigtigt Så, så det er det hvert minut At de spawner Så lige snart de spawner Så tror jeg at vores plan er At vi skal dræbe dem Så sådan der Nu kan jeg ikke se nogen af de her øh, Lorte skeletter Men når vi kan Så skal vi prøve Og se om vi ikke kan skyde den ned Før den skyder os ned Men Det kan Åh oh, jeg hørt dig engang spawn Eep Hvad laver han her sådan der, kom så Kan vi ikke bare hoppe derop? Det kan vi sikkert ikke Jeg gider ikke engang prøve Fordi at vi har kun et minut Stort set Til at nå hele skinnet igennem Før den næste den spawner Okay Vi er der næsten Vi er der næsten Vi er der næsten Vi er der That was tough, wasn't it? Jo, lidt Click the button to move to the final level Hvad for en button? Og oh, den button <laughs> Level 5 Så nu Der kommer Al vores træning til at spille ind her, fordi det her level, det er det final level, jeg kan meget godt lide det herude, der er både for og heste og køer og øh, egen golems, royal guard, nå nå, så du beskytter øh, kongeriget, ligner lidt sådan et heksehus det her, hvordan i alverden holder den der øh, bygning sig op, Level 5, final. Welcome to the sacred tower of the beautiful princess Patricia. Regler. Save her before she is executed. Okay, så vi skal redde prinsessen Patricia, før hun er henrettet. Okay, øh, det lyder ikke godt, så vi må hellere... Øh vi må hellere redde hende af Patricia, og så kan det jo være, at vi kan få et kys af hende. Det kunne jo være. Altså, hvis hun ser godt ud, det skal hun jo helst. Ellers så, så kunne vi bare være vinder. Det kunne vi også godt. Men øh, det andet kunne jo også være meget hygge, hvis nu at vi... Eller når vi nu redder hende fra at blive henrettet. Måske skulle vi lade være at snakke, og så øh, skynde os og <laughs> redde Patricia her. They took her upstairs. You'll need, you, you'll need to save her. Follow the blood rail. Åh oh, nej, hun bløder. Det er det er ikke særlig særligt godt tegn. Ellers så kan det være, at hun... Øh... Ej, skal vi hoppe på hendes blod? Hvordan kan hendes blod øh, svæve? Det forstår jeg ikke helt. Men øh, jeg, tror, at vi, jeg tror, at vi nogenlunde har den. Fordi at... Jeg har, jeg har klaret lidt parkour. Før. Førhen. <laughs> Men øh, Nu skal jeg passe på, hvad jeg siger, fordi jeg kunne jo fale. Jeg havde ikke set den lampe! Jeg havde ikke set den lampe. Nej, Patricia! Patricia! Du må ikke dø! Jeg lover, jeg kommer og redder dig! Jeg skal gøre alt, hvad der står i min magt, til at redde dig, yndige prinsesse Patricia. Ej! Jeg, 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 jeg lover, jeg kommer, Patricia, på et eller andet tidspunkt. Du må bare holde dem hen. Kan du ikke snakke om skak eller sådan noget? Det, det tror jeg, jeg vil holde dem lidt hen. Hvad var det, jeg slog af hovedet eller noget før? Hvad var det, jeg gjorde? Nu må jeg lige kigge op. Jeg tror, vi skal tage den lidt mere øh, langsomt her, når vi kommer hen til hvor man kan slå hovedet op på de her forskellige tingester. det er her, den der, den er så altså svær. Der skal vi uden om den. Sådan der. Og så skal vi herhen. Og. Sådan der. Okay, så er der et øh, blodspor her. Her er aldrig godt øh, uh, hurtigt. Uh, de tog hende i det nether. Red hende. Åh oh, nej, de tog hende med i helvede. Så er det sikkert de dumme pigmen. Det er ikke godt. Det er ikke godt. Patricia, bare rolig. Jeg kommer og redder dig. Åh, oh, her. Ja. Det er, så er der der bare overhovedet ikke nogen billeder i sekundet her. Uh, click here if you need armor and weapons to defend yourself. Det gør jeg jo sikkert. Så uh, tak skal du have. Oh, yes! Så får vi også et skjold. Ja tak. Det kunne jeg godt tænke mig. Så er vi en rigtig ridder. Oho. Take what you need. And get out there and save Patricia. Remember to uh, look for her blood trail. Okay, så vi skal bare følge. Åh oh, nej, det er kæmpe neder her. Men vi skal følge det her uh, blood trail. Hendes blodspor her. Ej, hvor bløde hun meget. Jeg tror kun mennesket har sådan 5-6 liter blod i sig, så... Og hvis de er under de tre, så tror jeg, at så er der rimelig stor chance for, at de kommer til at dø. Og det er jo ikke så godt for stakkels lille Patricia. uh, oh, det her det er deres farlige slot. Det er jeg ret sikker på. Det ser i hvert fald farligt ud. Der er nogle forskellige... det står i jam. Try another... Uh, try around the other side. Hvad med den her? Uh, the door is locked. Look for an alternative entrance. Okay, kan vi ikke bare hoppe ind måske? Oh, der står en pigment. Det er ikke så godt. Hvad med den her side? hej uh, venner, hej, de uh, vi er venner ikke, er vi ikke det, jo jo, de tror, de tror simpelthen, at jeg står i ledetog med dem, det gør jeg overhovedet ikke, jeg kommer bare for at, at redde prinsesse, prinsesse Patricia, det var en, det er det lidt svært at sige, hvad skal vi herop efter egentlig, hvad er der ikke noget heroppe, nå jo, vi skal sikkert ned på den anden side, det var der, vi, vi, hvor vi kom fra. Lad os prøve at hoppe herned og se, hvad der sker hernede. Der er i hvert fald noget, som larmer rigtig, rigtig meget. Nej! Kan jeg ikke bare lige snyde den? Sådan der. Og sådan der. Ja tak! Ej, det var da det, det værste grin nogensinde. Ej, hvor er det en høj lyd. Det var da godt, det var lidt forfærdeligt. Hvem har det her i, sin, i sit slot? Hvordan i alverden skulle man nogensinde... Nå, vi skal sikkert derop. Vi skal sikkert op først. Ej, jeg bliver nødt til at skrue ned. <laughs> det var da en forfærdelig lyd. Og kørende hele tiden. Øh, hvordan kommer vi op nogle steder herhen tror jeg. Yes. Sådan der, så skal vi op her. Ej, ja, det... Min framerate, den... Dropper også på grund af de der, øh, De der dumme pistons der. Nu skal vi passe på, at vi ikke lige falder ned. Igen her. Jeg vil gerne falde ned derhen, men der tror jeg ikke lige, vi kan komme hen. I hvert fald ikke lige den her vej. Så må vi jo have den her øh, højere højre regel, som vi lærte. Fordi det er jo nu, hvor vores træning virkelig kommer på spil. Og vores parkour-egenskaber også kommer på spil, samtidig med laborant-egenskaberne. Øh, okay, så skal vi måske herhen, og så skal vi måske derhen, og så skal vi måske herhen, og så kan vi hoppe ned her. Whoop! Oh nej, det mener du ikke, det der. Hvad? Hvad skal jeg overhovedet gøre her? Skal jeg bare løbe igennem? Det tror jeg ikke. Jeg kan jo ikke holde en pause, jo. Nej, nej, nej! Ej, jeg kan jo slet ikke. Nu. Nu, tror jeg. Eller så det nu. Ej, kom nu. Gør det nu bare. Ah! No, Patricia! Wow! Hvad er det for en fisk? Okay, som I kan se, så er jeg over på den anden side. Og. Oh, der er gået rigtig meget tid uh, siden jeg døde, fordi den spawner mig et eller andet sted. Jeg tror, at det er bugget lidt der. Men nu endelig er jeg tilbage. Og lad os se, hvad vi har her af koder, som vi skal finde ud af. Der er 1, 2, 3 og 4. Uh, flip the levers in order to open the correct door. Og jeg tror lige, at jeg slukker for den her lyd, for ellers skal jeg ikke tænke. <laughs> uh, only one uh, only one three letter code is valid. Uh, okay, jeg tror, jeg forstår det. Uh, remember the hints you were given uh, previously. Okay, så so, hvad nu hvis vi siger cats. Nu kan jeg ikke høre noget, selvfølgelig. Cats. Øh, uh, eat. Fish. Hov! Oh, nummer to åbnet. Øh, uh, fedest. Nå, de andre, der ville jeg ikke kunne komme igennem. Okay, så det var jo rigtigt. Men nu skal vi over sådan en her igen. Uh, jeg er ked af at sige det. Men jeg gider altså ikke at dø, fordi... <laughs> fordi at så sponer mig et eller andet mærkeligt sted. Så jeg gør lige sådan her. Og jeg er ked... Jeg hader at snyde, men... Ja, det er desværre nødvendigt i, i den her situation. På grund af mappet, øh, Jeg ville gerne have, at jeg kunne gøre det. Men desværre. Så bliver det nødt til at være på den her måde. Lad os lige tage noget øh, lyd på igen. Og le, lad os lige skifte, så vi ikke tager så meget damage her. Uh, vi har tre øh, flowers. Øh. Uh, øh. Uh, hvad skal vi. Her, så skal vi sikkert. Ej, what? 1, 2, 3 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 1 Hey! Hey, det var koden for far. 371 Juhu! Videre til at hente Patricia Det kan jeg godt lide det her, det er fedt Det er bare lidt sundt, at de larmer Og... Der er blodspor her Så lad os prøve, kan vi ikke kan følge det jeg bliver nødt til at slå det fra igen, det der Øh... Uh... Væk med de der dumme pistons der. De der pistons lyde der, det er ikke lige mig. Uh, skal vi op den her vej, eller hvor skal vi op? Jeg tror, det er lidt lige meget. Men vi prøver at følge uh, Patricias uh, blodspor her. Hun har godt nok tabt meget blod. Jeg håber, at hun er okay, når vi finder hende. Ellers har hun bare, uh, bare slet noget blod tilbage. You were too late! What? What? Det kan du ikke gøre mod mig, det der. Du kan da ikke sige, at jeg var for langsom. Har de så dræbt Patricia? NAAAHAHAHA <laughs> PATRICIA Ja nu vil jeg slet ikke have et kys af dig Ej hun blev i spøgelse <laughs> Okay men i hvert fald så var det det map Jeg håber I nåede det lige så meget som jeg gjorde Jeg synes det var rigtig rigtig sjovt Det hedder e-snap tror jeg Ja det står også lige bag mig Hvis du selv vil give det i go Så er der et download link nede i beskrivelsen Den bugger lidt nogle gange Men jeg håber du kan finde ud af det Hvis du gerne vil spille det her Hvis du kunne lide mappet Må du meget gerne smide et like Og så er der ikke andet at gøre End at sige tusind tak fordi du har set med Må du have en fantastisk dag Jeg håber vi ses Hej hej